forlod Hr. Øje, da han hos firmaet Hørekontaktlinser AS i 42 stive sekunder rodede i interne papirer og dokumenter. Han håbede at kunne afsløre, at firmaet havde udøvet industrispionage mod konkurrenten Læsk og Drik AS. Pludselig faldt han over noget, der vakte hans opmærksomhed. I du godeste! En uindleveret lottokupon. Og der er ekstra trækning i denne uge. Upti, lige ned i inderlommen med den. Vi kan desværre ikke sælge direkte her fra firmaet. De må gå ned i C-optik. Farvel! She's crazy like a fool. Wow, daddy cool! Der kommer aldrig nogen, der kan lave musik, som Boney M. kunne. Men jeg fandt ingen beviser på industrispionation. Meget mystisk. Like a fool. Bare det hele nu ikke ender ligesom Bording-sagen. 2,5 år. Nej, frygteligt. Den spinkle unge frøken kørte galt. Jeg må hjælpe. Frøken. Er de kommet noget til? Gud, det var frygteligt. Før operationen kørte jeg meget bedre bil. Men jeg fejler intet. De må da have slået deres stemme sådan, som den lyder. Nej, stemmen ordner de næste gang. Men jeg bliver nok desværre aldrig i stand til at få børn. Det skulle man ellers tro. Se nu bare mine bryster her. De ligner jo til forveksling. Og hvis de kigger herned, så... frøken. Men de er altså ikke kommet noget til. Så vil jeg køre videre. Få minutter senere på bureauet. Godt, det kom herovre. Nu skal de bare høre. Jeg tror, jeg har løst Bording-sagen. Ikke nu, frøken Mortensen. Jeg må ind på mit kontor og tænke over Bording-sagen. Jamen... Hr. Øjes detektivbureau, det er Øje. Læse her. Jeg skulle netop ringe til dem. Jeg fandt intet mistænkeligt hos Hørekontaktlinser AS. Men ved I hvad, hr. Øje? De kan slet ikke tænke mere på den sag. Det er mig, der har taget fejl. Hvordan dog det? Jeg havde ikke... Meget mistænkeligt. Hr. Øjes detektivbureau, det er Øje. Ja, det er Læse. Vi blev vist afbrudt. Jamen, som jeg vil sige, så er der slet ingen sag. Kan de forklare det nærmere? Det kan jeg ikke. De sender bare en regning. Farvel. Uhyre mystisk. Jeg fornemmer, der er ugler i mosen. Hej, nu skal de altså høre. Jeg er sikker på, at jeg har løsningen på Bording-sagen. Ikke nu, frøken Mortensen. Jeg må ud og skygge her næse. Efter 6 plus 8, til sammen 14 minutter, har Hr. Øje fundet frem til Hr. Næse. Hvor er han dog på vej hen? Går han derind? Men sanden! Hr. Næse går ind på sin konkurrents kontor. Meget mystisk. Øje skygger Hr. Næse op på kontoret. Nu må jeg lytte godt efter. Nå, frøken Iversen, nu var det ikke længe, før jeg kan få mit gamle firma Læsk og Drik AS erklæret konkurs, og så kan jeg træde frem som den rigtige direktør for Hørekontaktlinser AS. Ja, det er en rigtig selskabstømmer, jeg læse. Og selskabstømrer, frøken Iversen, men det er jo ikke noget med sagen at gøre. Har de altid været selskabstømmer? Ja, lige siden jeg opdagede, at alle gik hjem, når jeg dukkede op til selskaber. Aha, Hr. Næse er selskabstømmer. Og så lader han oven i købet selskaber gå konkurs. Meget interessant. Og nu har jeg skaffet mig af med den elendige detektiv. Kan jeg vide, hvorfor jeg overhovedet ringede til ham? Men, herr direktør, jeg kan ikke finde den lottokupon, der lå her på skrivebordet. Ved I, hvor den er blevet af? Desværre. Men farvel, frøken Iversen. Jeg har et selskab, jeg skal have tømt. Stop en halv! Hr. Øje! Hr. Næse, klokken er 16:45, og de er ikke anholdt. Det kan jeg nemlig ikke gøre, men det bliver de, når jeg får underrettet politiet om deres tømmende ugerninger. Hr. Øje underretter politiet og tager derefter tilbage til bureauet. Frøken Mortensen, hvad var det, de ville? Frøken Mortensen, hvor er de? Hov, der ligger en seddel. Der står: Kære hr. Øje, jeg er ikke længere interesseret i at arbejde for dem. Jeg føler ikke, de viser mig den nødvendige opmærksomhed. Jeg tager min hemmelighed om Bording-sagen med mig. Held og lykke fremover. Hilsen Inge. Kvinder. Nå, men nu må jeg koncentrere mig om lottotrækningen. Måske har jeg vundet. Og velkommen til Lynlotto-tallene. De er 3, 8, 23, 45, 54, 59 og 88. Vinderen har vundet 3 millioner kroner. Tak for i dag. Højreka! Jeg har vundet 3 millioner kroner. Fantastisk. Jeg lukker bureauet, rejser sydpå og opklarer Bording-sagen. I nævnte rækkefølge, formentlig. Hr. Øje sætter sig ned i sin morfarbil for at køre til lufthavnen.
Herr Øje død, nu da morfarbilens motor endelig gav op. Hvad er boarding-sagen? Bliver den nogensinde løst? Og kan man virkelig hedde Herr Øje og være privatdetektiv samtidigt? Disse spørgsmål bliver højst sandsynligt aldrig besvaret.